Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag der er jeg inde og se Vandløse mod i dag er jeg inde og se Vandløse mod Brønshøj. Så det er et rivalopgør. Så det skal nok blive rigtig godt. Og ja. Men det skal nok blive et spændende opgør, jeg er ret sikker på. Og vi har Brønshøjs fans herhenne. De gør det godt, men i dagens handled, der er jeg Vandløs fan, så ja. Og 0-0, og der er spillet 22 minutter. Så der ramte den lige dommeren. Jeg vender tilbage, hvis der sker noget. Og så er der lige hjørnespark. Kom så Vandløs. Han lægger den op. Han ligger den. Ej, hvad nu? En skadet spiller? Hvad sker der, mon? Så er der lige endnu et hjørne her spark, eller et hjørnespark til Vandløs igen. Han skyder. Kom. Er den endnu? Nøj! Kom så! Nej! Hold da op. Indtil videre, så er det ikke rigtig den spændendste kamp for Brønshøjs side. Det mest Vandløse, der lægger pres på. Så ja, det mest Vandløse, der har spillet. Så det ser godt ud for Vandløse i hvert fald, men ikke for Brønshøj. Jeg vil også lige få et billede her, jeg synes. Her kommer den. Og keeper har den. Kom så Vandløse. Min finger. Jeg vender tilbage, hvis der sker noget. Og så er der hjørnespark lige ved Brønshøjs fans. Øj, den lever, kan så. Det er godt lavet, det er rigtig godt lavet det der. Ja, kom nu. Nej, der er ikke nogen inde i boksen. Jeg vender tilbage. Sådan. Jeg lægger den indover. Er den for meget? Nej! Nej! Kæmpe chance for Vandløs der. Kæmpe chance. Jeg vender tilbage. Jeg ved ikke lige, om man kan høre mig særlig godt, men jeg vender i hvert fald tilbage. Jeg er lige gået et sted hen, hvor I forhåbentlig kan høre mig, men stadigvæk 0-0. Lige nu er det Brønshøj, der lægger mest pres på, så ja. Men hey, der kommer faktisk chance. Ja, kom nu. Nej, det når han ikke. Ja, det var ærgerligt. Det er en spændende kamp, det er det.
Men jeg vender tilbage, hvis der kommer et mål eller nogle store chancer. Hey. Det er lige gået op for mig, det må faktisk være fedt at være Brøndshøj-fan, fordi nu er jeg jo sønderjyske fan, og der er en kanon stemning, men det her, det er jo sådan en anden stemning, altså sådan der er i at være Brøndshøj-fan. Altså, grunden til at jeg ikke siger Vandløs, det er fordi, der er altså ingen, der sætter stemning her i Vandløs. Det var der engang, men det er der bare ikke mere. Dem, der lavede stemning i gang, de sidder bare rundt omkring på stadion nu. De laver ikke nogen stemning, så det er røvkedeligt. Så det er lige før, man håber på. Altså, Brøndshøj, det er dem, der har fortjent at vinde den. Det er dem, der laver de altså, med fansene. Men det er også der spiller med bedst mæssigt Vandløs, det er det. Men jeg vender tilbage. Vi skal lige høre. Ja. Det ser ud til, at Brøndshøj, de skifter ud. Nå, nevermind, han skulle bare have en trøje på. Nå, de skifter ikke ud. Der er lige en Brøndshøj-spiller, der lige er blevet skadet, så... Ja. Men det er en god kamp, indtil videre, det er det. Jeg har lige fundet ud af, at der er en fan, der bruger... Fordi Brøndshøj, de må bare ikke have trommer med inde på stadion. Så der er en, der bruger en skraldespand. Der er en, der bruger legit en skraldespand som tromme. Jeg ved ikke, om I kan høre det, men han har lige brugt den igen. Man må jo være kreativ, og det må man da sige, det er Brøndshøjs fans. Nu sker det igen. Ja. Jeg vender tilbage. Hjørnespark til Brøndshøj her. Tag det nu. Frispark til Vandløs. Jeg vender tilbage. Og sætter halvleg her. 0-0. Brøndshøj fans. Vi støtter godt op om klubben. Men jeg vender tilbage i anden halvleg. Ses. Så er anden halvleg startet, og den er stadigvæk 0-0. Der er spillet sådan lidt tid af anden halvleg, men det skal nok blive godt. Brøndshøj fans, og der er chancer. Kan jeg nå det? Nej, jeg nåede det ikke. Nej, Brøndshøj, nej. Øj. Er der hjørnet? Nej, der er målspark. Brøndshøj-fansen, de holder humøret højt. Ja. Det gør de. Men 0-0, og det er en virkelig spændende kamp. Det er også det er også et opgør, som betyder rigtig meget for mig, fordi at det er Brøndshøj mod Vandløse. Og jeg ved ikke lige, om I kan høre mig, men det er et lokalt brag, altså et opgør. Eller det er ikke et lokalt brag, jeg ved ikke. Sådan, det er i hvert fald et opgør, som er vigtigt, fordi at vi hader Brøndshøj. Og det ved jeg egentlig ikke lige, hvorfor, det gør vi bare. Jeg er ikke så meget Vandløs-fan igen, men altså jeg har Vandløse-trøjen på. Fordi jeg spiller i klubben selv. Men Sønderjyske, det er den klub, der kommer først. Prøv, I skal lige...
ham der, det var ham, der stod med trommen før. Altså, han gør det godt, det vil jeg mene. Jeg har også fået en high five af ham i dag. Jeg ved ikke lige hvorfor. Ja. Men det er en... begge hold, de vil rigtig gerne have point for den der kamp. I hvert fald 3 point. Brønshøj og Vanløse. Vanløse kom bedst ud af... hvad hedder det? Ud af anden halvleg hedder det. Og så kom Brønshøj rigtig stærkt tilbage lige nu. Der er god stemning. De synger super Brønshøj nu. Brønshøj! Jeg bliver Brønshøj-fan efter den her kamp. Den er... Undskyld, jeg nok kom til at filme. Det er lidt dårligt. Men det var fordi, der var sådan en kæmpe chance, og det var allerede summet. Super. Altså ham der, jeg ved ikke om I kan høre det, men det er ham der banker der. Det er seriøst, han banker på... Nå, jeg vender tilbage, når der kommer nogle chancer. Chancer her. Og når han kommer igennem. Chance til Brønshøj. Jeg vender tilbage. Så kommer der muligheder til Brønshøj. Okay, den blev rimelig hurtigt opstoppet. Det er lidt kedelig kamp, synes jeg. Ja. Det er ikke lige den bedste kamp, men der er spænding på. Og jeg kan love jer for, det her stadion, ikke, det kan trække en virkelig god stemning. Bare når folk råber. Altså, og Vanløse, de har også været tæt på at score. Der er deres fans bare været sådan, ja. Sammen med Brønshøj. Så når der er nogen, der scorer, så bliver det rimelig vildt, tror jeg. Fordi det kommer i hvert fald til at gå lidt ondt i ørerne, men jeg er vant til det. Chance til Brønshøj der. Ja. Jeg vender tilbage, hvis der sker noget, hvis der kommer en chance. Jeg kan prøve at filme det, men... Ja. Stadigvæk 0-0. Den her kamp, ikke? Den er virkelig kedelig. Der er 5 minutter tilbage. Plus det løse. Så... Ja. Jeg vender tilbage, hvis der sker noget.